Vietnamesiske forårsruller, det er næsten ligesom en fiskefrikadelle med frityrestegt dej rundt om. Det smager helt forrygende, og jeg laver den sådan her. Start med at komme løget i. Saltet. Soja og fiskesovsen. Og krydderurterne. Det skal så bare hakkes. Blendes. Det behøver ikke være helt perfekt. Rejerne i. Og de skal hakkes relativt fint, fordi de skal være ligesom fars. Sørg for at skrabe siderne af. Gør det lidt flere gange. Æggene i. Majsmælet. Ellers hvad du nu bruger stivelse, det kan også være kartoffelmel. Det kan også være almindelig mel. Og så skal det hele bare blandes rigtig godt sammen. Og når de sætter sig på kanterne, så lige ned med det igen. Så ligner det en helt almindelig frikadellefars, og det er næsten også den samme opskrift. Rispapiret, det skal gøres helt vådt. Så skal det lige ligge lidt, indtil vandet trækker ind i papiret, og så bliver det blødt. Så kan man begynde at rulle det. Kødet på. Træk det en lille smule ud. Det skal være cirka halvt så bredt som papiret. Rulle det. Når du kommer til midten, så fold det ind over. Det er ligesom at lave de sommerruller, jeg har en opskrift på også. Og det er nogle gange nødvendigt med lidt fummelpilleri for at få det hele til at blive pænt. Så har man en rulle. Jeg viser lige en gang til fra siden af. Spreder det ud, cirka halvt så bredt som papiret, ruller. Jeg kommer til midten, så folder jeg siderne ind over. Og sørger for, at det sidste stykke er en lille smule spidst, så det ruller ind under rullen. Ruller det så stramt som muligt, hvis der kommer luft i, så er det noget højere stege senere. Så presser det lidt, så det bliver en jævn rulle. Masser af olie i. Det skal mindst op til halvdelen af forårsrullen. Normalt så, når man laver dem her, så frityresteger man dem faktisk. Men jeg synes, det er lidt nemmere med en pande, fordi de klister helt vildt. Det er derfor, jeg lægger dem sådan væk fra hinanden. Hvis de rammer hinanden, så klister de sammen med det samme. Det er ikke til at arbejde med. Så det er meget nemmere for mig, synes jeg, at bruge en pande, end jeg at bruge en frityregryde. Til gengæld så kommer jeg rigtig meget olie i. Og det er bare at vente med en gang imellem. Se, hvor brune de er blevet. Og når de så er brune og sprøde, og begynder at være sådan lidt faste i det, når du presser på dem, så er de færdige. Op på noget fedtsugende papir, så de ikke ligger og bliver helt glistret. Så er der serveret med et stykke salatblad rundt om og koriander, og i dyppesovsen med det. Ingredienslisten og opskriften, den kan du finde på Qualimad.